Det næste, vi skal nu, det er, at vi skal kigge på en klods på et skråplan med gnidning. Og der er det ret vigtigt, at man kan sin simple cosinus og sinus og tangens relationer i en retvinklet trekant. Så nu har jeg lige skrevet dem op. Vi har cosinus, det er lige med den hosliggende katete, divideret med hypotenusen. Sinus til en vinkel, det er lige med den modstående katete, divideret med hypotenusen, og tangens til en vinkel. Det er lige med den modstående katete divideret med den hosliggende. Det gælder for retvinklede trekanter. Og vi har brug for lige at omforme cosinus og sinus tingen. Fordi vi skal faktisk bruge den hosliggende katete på et tidspunkt, og vi skal også bruge den modstående katete. Så her, hvis jeg isolerer den hosliggende katete fra cosinus formlen her, jamen så får vi jo, at det er lige med hypotenusen gange med cosinus til vinklen. Og fra sinus, der får jeg den modstående katete, det er lige med hypotenusen gange sinus til vinklen. Nu har jeg de formler, jeg har brug for ligesom at kunne kigge på klodsen på et skråplan lidt mere kvalificeret. Så det her, det skal I kunne.